Hvad siger du, mand? Er vi der, hvad? Er vi klar? Man kan bare lige se lidt af den der. Kører vi altså, bilen er pakket, drengene er hoppet ind. Kommer herfra, inden jeg bliver fyret. Ja, vi har en lille smule travlt. Vi skal nå en færge. Vi skal til Aalborg Karneval. Jeppe leger med bag her. Jeg var sulten. Lowkey lidt hangry. Vi tager turen op til færgen nu. Den går her klokken 5, men der er sindssygt meget trafik her om eftermiddagen, så vi har en lille smule travlt. Vi har booket et hotelværelse, og så starter Aalborg Karneval i morgen. Og I skal glæde jer til at se vores kostyme. Det bliver brandvarmt. Det gør jeg altså bare. Vi sender afsted. Vi kører fra København, så... Jeg kan ikke bare lade som om, at det er hyggeligt. Randers, så hvor er vi altså ankommet. Hvor er knallerne? Vi skal ind og have nogle mokai. Vi er lige landet i Randers, fordi vi skal handle ind til i morgen, og vi skal også have morgenmad og så videre, så vi skal have lidt alkohol under paraden. Lad os komme ind og få handlet. Elias er meget utilfreds, fordi han synes, vi har købt alt for meget. Vi har en vodka med, og vi har en hel kasse med. Men du skal også lige tænke på, at vi har Jeppe at jamme med. Det er rigtigt, vi har jamme med. Den mand, han stopper ikke. Og Abbe, han stopper slet ikke. Så jeg har lige fået svin med. Ja. 4 bilkeposer fylder op, så vi er så klar. Og nu skal vi til Aalborg. Let's go. Naboer, kan vi mærke? Er det naboer? Det var godt nok hyggeligt. Ja, hyggeligt. Hvad er det her? Fuck, et lort, mand. Nej, nej. Det er så fedt, mand. Køjse, bro. Det er så godt, det her. Hold nu kæft. Det er også kun også, at du skal sove her. Det kan vi sgu da ikke, mand. Vi skal bruge den her stige, eller hvad? Og så... ja. Sådan. Er det et værelse til på byen? Ja. Perfekt. Vi er endelig kommet til hotellet. Vi har hotel midt inde i byen, så det er lækkert. Vi skal bare bo et sted at sove. Så altså. En køjseng her, mig og Jeppe deler værelse. Jam og Elias har værelse lige ved siden af os. Det var en lang tur, vi skulle have noget at spise nu. Måske lige have en lille drink, og så skal vi altså tidligt i seng, fordi i morgen der går det altså amok. Ses der. Så bliver klokken altså 8. Godmorgen, og vi har altså fået vores outfit på. Vi får altså lige en chokoladebolle her til morgenmad, og så er jeg altså lige ved at lave to af de helt dyre drinks her, så der er en grund til at spille tiden, vi lige skal komme i gang. Skål for det, godmorgen, og ja, velkommen til Aalborg til os alle sammen. Vi har fået de første drinks, og vi har altså pakket vores Netto-vogn, som vi har lånt. Det matcher sgu da vores bukser, bandana og alt muligt. Perfekt. Så vi er på vej over til noget morgenfest nu. Så gør det. Og det ved I, og det er det vigtigste. Kom ud for morgenfest. Fantastisk oplevelse. Klokken den er 10:30 nu. Vi er på vej mod Vestbyen for at gå parade nu. Og vi er altså allerede... Godmorgen! Godmorgen! For sæt, er vi klar eller hvad? Skål! Jeg ved ikke, hvad fanden der sker her. Vi går mod parade nu, så finder du af det. Elias Ole er hey! Elias Ole! Clap the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna black on my blessings. They thought I lost the stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Jeg har mistet min telefon, og vi leder efter lige nu på fejl. Hvem har du været sammen med, bro? Mia har lige fundet min telefon. God dag. Ja, tak i lige måde. Vi har løbet rundt mig og Elias i 40 minutter for at finde min telefon på Find. Og vi har løbet efter den. Heldigvis, og den er lige her. At miste sin telefon, det er det værste, der kan ske, ikke? Altså. Baby, don't do that. You press my buttons, you know better. Depend on where my mood at. What's so fucked up, I just my letter. We done weather, plenty weather. It's whatever with me, though. Cause I know somebody gon' love me and won't never let me go. Think it's better that we grow. With each other on my mother, what you do under them. Godmorgen.
Vi er altså stadigvæk i live efter Aalborg Karneval. Hold nu kæft en omgang, mand. Fuck, jeg skulle da lige bruge altså i hvert fald 2 dage på lige at komme mig over den omgang der. Tusind tak til alle, vi har mødt, og rigtig søde mennesker, og godt selskab, og godt vejr, og gode drinks, og klub bagefter. Det var for meget. Altså, det var nok også derfor, man lige skulle bruge 2 eller 3 dage til lige at komme sig igen. Men vi er altså op. Det er onsdag. Jeg har altså fået lavet noget lækker morgenmad her sammen med... Der er en stor shit, ikke? Det står også. Det er der nemlig. I dag der skal vi til Summit Festival, som er sådan en business festival. Og vi ved faktisk ikke super meget om den her festival, men vi er altså blevet inviteret igennem vores management Cube, som spurgte, om vi ville med til det her. Vi har faktisk ikke så meget styr på, hvad der skal ske. Og så er der simpelthen også Distortion, det starter også i dag. Vi må lige se, hvor meget vi når, og i hvert fald så tænker jeg bare, I kommer med, og så ser vi, hvad der sker. Vi får noget lækker morgenmad, og den første her, lad os se, hvad der sker. Vi er kommet ind til Summit nu. Vi har fået vores badges, og det var præcis som vi forventede, det var det her. Fine folk i jakkesæt og skjorter og blæser. Så kommer der 2 drengerøv lige her. Det er jo kæmpe lokale det her, og jeg tror, der sker alle mulige sjove events. Så vi skal bare ud og tjekke ud. Nogle for vores management der har nu Cube, så det kan være, vi lige finder dem foran drink eller et eller andet. Men ja, vi finder ud af, hvad der sker. Nu skal vi lige tjekke ud først. That ass fat and she don't know how to act. When she back that thing up on that nigga, it's a wrap. I'm just tryna hit it once, I'ma take it to the back. Think she came in with a man, but she leaving with me, yeah. Cause she know that I'm the man. Said she got a plan and she know me from the gram. Oh man, I think she might could be a fan. Made me think twice or it might could be a scam. Oh yeah. Det er smart, det der. Der stod os. Det er den vej nu. Det er fordi, jeg kan ikke komme ud af den vej jo. Hvorfor helvede? Godt nok, vi er altså lige kommet ud. Lad os bare være ærlige. Det var sgu ikke lige noget for os. Altså sådan, det var meget folk i jakkesæt. Folk med milliarder på kontoen. Og vi har så besluttet os for lige at lege en Chanel-bil her. Så tager vi sgu ned og får noget mad ned ved Nørrebro et eller andet sted. Vi mødes med Drøjer og Mads senere. Summit, rigtig eksklusivt event. Det var da super sjovt lige at prøve at være til. Og god stemning, og det var sgu et flot lokale og nogle gode speeches og sådan noget. Vi ramte sgu lige en, der var lidt kedelig der. Begyndte at snakke om, at Gud har lavet verden og alt muligt. Det er jo fair nok, hvis man er troende. Men for dem, der måske er sådan lidt kritisk på det punkt, der var det måske sådan lidt ligegyldigt at høre på. Men altså, nu derfor vi også videre. 2 hours later. Så nu der tager vi hen til Drøjer og drille videre og Mads Gørlip. Bøtlip, Flørtlip. Han joiner altså også. Ja, find ud af hvad fanden der sker. Altså den her dag, det er bare spontant ud og hygge, altså. Yes. Det var kommet ud. Fed skjort, man. Kan man få den til mand? Try your luck. Me in again, we let it rain. Kids don't start us up. Got that black and white, they ain't a gang. It's the officer, please don't search us. We don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking up. Them jeans up and sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strength. Yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name. I pull up and I skrrr, and I'm swerving. If a nigga try to holler, she gon' curve him. We came from under rugs like a Persian. We been staying in our lane, ain't no merging. Rap a nigga like a motherfucking turban. Yeah, these niggas all square like.